Ny aktivitet i feltet. Stevens kører op til de Klerk, som har lavet et hul. Og det er altså et kæmpe hul, han har fået skabt sig. Men Stevens forsøger omgående at lukke hullet. Fascinerende. Men her må de Klerk resignere. Ærgerligt og smukt på samme tid. Men han er lidt færdig for i dag. Han skal bare have et ordentligt hul, han kan udnytte, som han plejer. Spil på fodbold, håndbold og cykelbold på Oddset.